Hvad synes du, at sociale medier og teknologi det gør med vores virkelige liv? Altså om vi bliver afhængige og fraværende og sådan noget? Ja, jamen det ændrer os fuldstændig. Som I sikkert ved, den gennemsnitlige dansker tjekker sin mobil 150 gange om dagen. Det vil sige, at den gennemsnitlige dansker, det første man gør om morgenen, før man har stået i sin seng, det er, at man tjekker sin mobil. Og det sidste man gør om aftenen, inden man går i seng, det er også at tjekke sin mobil. De fleste familier, når de sidder omkring spisebordet, bliver nødt til at have nogle regler, om der må være en mobiltelefon til stede eller ej, fordi ellers så sidder både mor, far og alle børn og tjekker, hvad der sker på de sociale medier. Så man kan sige, at de sociale medier har ændret os. Det har også gjort, at der er en masse nyheder, der kommer rigtig, rigtig hurtigt frem, og vi er orienteret hele tiden, så det er et plus. Jeg tror, at vi kommer ind i en fase, hvor vi alle sammen bliver dygtigere til at bruge de sociale medier på det rigtige tidspunkt. Men vi også lærer noget om, at vi skal sørge for, hvis I tre for eksempel sidder sammen, og I skal hygge jer, så nogle gange er det rigtig sjovt at sidde og være på online, men nogle gange er det også fedt at lægge det lidt væk og sidde og kigge hinanden i øjnene og bare snakke sammen. Og det tror jeg er en reaktion, som vil komme automatisk i løbet af de næste år. At det bliver sådan mere bevidst, hvornår man er på og hvornår man ikke er på. Men samtidig tror jeg også, at vi er vant til at være på 24/7, så det er en svær proces, vi skal i gang med. Men det kommer til at ske, tror jeg. Ja.